Nu er jeg ved øh, dias nummer 20 i det PowerPoint, der hedder forebyggelse af skriftsprogsvanskeligheder i en digital. Bla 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 bla. Yes. Øhm, literacy kompetence, det er, man så må sige afløseren for sådan en simpel læsekompetence. Literacy kompetence er lidt bredere. Literacy kompetencen er kompetencen til at afkode. Alle de tegn, der indgår i teksten, alle de tegnsystemer, der indgår i teksten, herunder bogstaver og ord, men også billeder, lyd, levende billeder, tegninger, fotos og relationen mellem de her forskellige modaliteter. Samtidig med, at man sådan læser mellem linjerne, selv regner ud, hvordan de her modaliteter spiller sammen. Literacy er central for udviklingen af... Læsekompetence i en digital virkelighed. Og børn socialiseres ind i literacy. Literacy er ikke uh, literacy er ikke noget der starter når man begynder at gå i skole og får læseundervisning. literacy tilegnelse starter længe inden. Og hvordan ved man det? Jamen det ved man fordi at hvis uh, man uh, ikke uh, sådan forhindrer børnene i det, så spiger literacy sådan set frem af sig selv. Siger i hvert fald sådan nogle forskere som uh, Günther Christ for eksempel og andre. Emergent literacy forsker. Emergent literacy det betyder spirende literacy Og øh, det han har fundet ud af I sin forskning det er at børn Længe inden de kommer i skole øh, Tilegner sig øh, de ressourcer Eller bruger de ressourcer Der bedst egner sig til at skabe Til at udtrykke den mening De vil udtrykke og det gør de af sig selv Og de bruger alle de modaliteter De har adgang til De bruger både skrift og billeder og lyd og farver Og de bruger også alle de medier De har adgang til Både digitale medier, papir osv øh, Det er afgørende at de faktisk har adgang til de her forskellige medier og til de her forskellige modaliteter Hvis de ikke har det, så er det at den her literacy ikke spiger frem af sig selv hvis de har den her adgang, så begynder de til gengæld børnene allerede i 3-4 års alderen at udforske, hvad, er, hvad, hvad kan man bedst sige med hvad for en modalitet, hvad kan man sige med en tegning, hvad kan man sige med ord, hvad er ord gode til, hvad er tegninger gode til, hvad er fotos gode til i forhold til tegninger, hvad er tegninger bedre til end fotos, hvordan spiller de forskellige modaliteter sammen i en multimodal tekst, og hvad for nogle medier kan man bruge hvad for nogle modaliteter i. Chris, han vil jo sige, at hvis man fjerner børns adgang til visse medier eller visse modaliteter, hvis man for eksempel siger, I må kun bruge papir, I må endelig ikke bruge iPads, eller hvis man siger, nu skal vi kun bruge iPads, så, så fjerner vi alt, hvad der hedder papir og farver og blyanter. Hvis man gør det, hvis man begrænser børnene på den måde, så spirer deres literacy ikke frem af sig selv. Hvis man vil understøtte, at literacy spiger frem af sig selv, hvis man vil understøtte emergent literacy, så skal børnene kunne udforske øh, frit, hvordan øh, indhold kan udtrykkes i alle slags medier. Det er for eksempel det, som øh, Ida på tre år hun er ved her. Ida på tre år, hun tegner øh, en masse af de her tegninger, som jeg lige viser lige om lidt. Yes, hun tegner sådan en masse af de her tegninger, om tegner hun hele tiden. Øh, og på et tidspunkt, så begynder der at dukke sådan nogle mærkelige tegn op her på maven, og det her det er sådan en skrå streg med, med sådan en runde en i. Øh, og så spørger pædagogen, hvad, er, hvad er det for nogle tegn? Og så siger Ida, at det her det betyder glad i maven. Det er fordi Ida har fundet ud af, at øh, for hende, der er følelser ikke nemt der er tegning, tegninger, billeder ikke en super god måde at udtrykke følelser på. Hvis hun skal udtrykke personernes følelser, hvis hun skal tegne en person, der er glad, så kan hun selvfølgelig til en vis grad bruge tegningen, fordi at hun, den her mundvige vender trods alt opad. Det gør den mundvige øh, over til med, på den, med det røde ansigt ikke, så det røde ansigt føler ikke noget specielt, men det... Øh, men det, den, den her med hatten, ja, det, er en, det er en person, der er glad. Det kan man se på mundvigende. Men Ida har åbenbart tænkt, at det ikke er helt nok, at man kan se det på mundvigende. vendt opad. Så hun tilføjer en ny modalitet. Hun designer sådan set selv en form for bogstaver. Det her nede, det er jo et hjemmedesignet bogstav. Det er jo et tegn. Det har jo ikke noget at gøre med glade, vel? Det er bare et bogstav, hun har bestemt betyder glade i maven. Et hjemmelavet bogstav. Så Ida er i gang med at udforske den her relation mellem billedmodaliteten og andre slags modaliteter, som ikke er billeder, men som er mere sådan nogle hjemmelavede bogstaver. Så hvordan kan billeder og skrift spille sammen? Ikke? Hvad kan sådan nogle bogstavtegn her, som er lidt eller kinesiske bogstaver, med at, at tegnet står for en hel mening, nemlig glad i maven. Hvad kan, hvad kan sådan nogle øh, tegn, Sige sådan nogle slags tegn, sige, øh, udtrykke et billede, som, som, som hun ikke kan udtrykke med tegninger. De kan udtrykke følelser, har hun så fundet ud af. Øh, så det her Ida på tre år altså allerede, det er hun allerede i gang med at, at udforske. Og hvis man vil tro på og vil understøtte den her slags emergent literacy, så skal man øh, børnene kunne udforske, hvordan, hvordan indhold kan udtrykkes i alle slags medier og modaliteter. Og det er vigtigt, at I taler med børnene om, øh, hvad for nogle modaliteter er tilgængelige i det medium, du sidder i lige nu. Øh, hvis øh, nu at Ida, hun sidder med papir, jamen, så er der jo, så er det jo oplagt med modaliteten tegninger. Hvis hun sidder med en iPad, så er det oplagt at bruge iPaden til at gå ud og tage nogle billeder med, som hun så kan sætte direkte ind i sin tekst. Øh, hvis hun øh, Sidder man en iPad, så kan hun tale ordene ind. Hvis hun sidder med et stykke papir, så er hun altså nødt til at skrive ordene ind. Så man skal tale med børnene om de udtryks, ikke bare, om, hvad for nogle modaliteter de kan bruge, men også hvad for nogle udtryksmuligheder, der er i de modaliteter. Hvad kan en tegning, som et foto ikke kan? Hvad, kan, hvad er der for nogle udtryksmuligheder i tegninger? Hvad er der for nogle udtryksmuligheder i fotos? der er for eksempel noget med at i fotos kan man få flere detaljer med at man kan beskære osv. det kan man ikke på samme måde i et en tegning der kan man til gengæld nogle andre ting ikke? så det er vigtigt at tale om hvordan billeder kan hvad, hvad kan billeder lige i den modalitet jeg sidder med nu øhm, billeder øhm, de kan i Idas tilfælde øh, vise hvem der er med i handlingen øh, og hvordan de personer er til en vis grad altså hun kan vise med tegningen, med billedet. Tegning er en form for billede, ikke? foto er også en form for billede, men hun kan vise med tegningen hvem der er med. Hun kan vise hvordan de personer er, og hun kan vise også, hun kunne have vist de ting personerne gør noget med, men det kan hun ikke så godt lige nu, Fordi hun er ikke god nok til at tegne, til at kunne tegne sådan nogle små detaljerede ting. Så hvis de står og kigger på en bi og en en, en myre Så er hun altså ikke med hendes tegnefærdighed I stand til at tegne det Noget andet hun heller ikke helt er i stand til at tegne Med sine tegnefærdigheder Det er øh, hvad personerne føler Hvordan personerne har det indeni Til gengæld så bruger hun sådan en anden modalitet Hun opfinder noget skrift Og viser det med øh, Der er ikke rigtig nogen baggrund For Idas to figurer Hun har altså svært ved at vise Hvor det foregår henne om dem hvornår det foregår, om det er nat eller morgen eller i nu eller i gamle dage. Hun, øh, vi kan heller ikke helt se, om det, der, det, der, det, de laver, de der to figurer, det er noget, de laver hurtigt eller langsomt eller forsigtigt. Øh, det kan vi ikke helt se, så der er mange ting i, der ikke kan med billeder lige omkring. Omkring øh, så, sådan som, som hun tegner lige nu Til gengæld så kan man så komme og tale med hende om hvad, hvad de her personer laver øh, Man kan spørge hende, hvem hvad hvad er det, hvad laver de, hvordan har de det inde i Hvordan kunne du vise det, altså opfordre hende til at få noget mere indhold ind i hendes tegning Omkring de her røde ting, deltagerne, de grønne ting, processerne og de blå ting omstændighederne. Når jeg har brugt de her farver allerede, så er det jo ikke, ikke fordi, jeg vil bruge sådan nogle ord med eleverne. Men når man øh, tænker literacy pædagogisk, så er det faktisk de størrelser, man spørger ind til, når børn producerer tekster. Så spørger man ind til, hvad er det for nogle, hvad er det for nogle personer, der er med? Hvad er det for nogle ting, der er med? Hvad gør de noget med? Okay, har du fået udtrykt det er godt nok? Altså er der noget mere, du vil sige, du ikke får med i teksten? P.T. Hvordan kunne du få det med i teksten? Hvad kunne du tegne? Kunne du lave nogle bogstaver? Kunne du sætte noget ind, der gør at du får det med? Uh, man spørger også til, uh, laver de noget personerne i din tekst? Hvordan kan vi se, de laver noget? Ser de på noget? Er der noget i billedet, der? Er der nogle lyde? Er der noget, er der, kan de dufte noget? Kan de smage noget? Tænker de noget? Hvordan har de det indeni? Hvad føler de? Og, og man stiller hele tiden de der spørgsmål til børnenes tekster, og det er lige meget om teksten er et eventyr, eleven i 3. klasse har skrevet med bogstaver, eller den tegning i, der på 3 år hun har tegnet. Begge dele er børnetekster, og man skal spørge til hvad er det for nogle processer, hvad er det for nogle deltagere, og hvad er det for nogle omstændigheder? Og man skal spørge til, hvordan får du deltagerne og processerne og omstændighederne frem i din tegning eller i din historie? Deler jeg lige en anden tegning, en IDAS. Det er den her tegning. Den har en lille kontekst, og konteksten er, at... Nu skal jeg lige have flyttet feltet her. Vi kan se hele tegningen. Konteksten er, at... Øh, det er en pige på fem år, der har lige blevet i af af pædagogerne, der har tegnet den her. Hun øh, har været lidt over at diskutere med en pædagog, og, øh, og hun synes øh, åbenbart selv, hun er blevet uretfærdigt behandlet, fordi at hun hun, går, øh, hun vandrer væk fra pædagogen med hårde skridt og sådan lidt aggressiv sindstilstand, sætter sig hen i et hjørne, tegner en tegning. Og den tegning kommer hun tilbage og ligger på bordet foran pædagogen, og pædagogen siger, nej, har du lavet en tegning til mig? Pædagogen er lige ved at tro, at, at pigen ikke er vred på hende mere. Øh, hvor er den fin? Og så siger pædagogen til pigen, er det dig her i midten? Og så siger pigen til pædagogen, nej, det er da mig. Nej, det er da dig, der er. Så pigen har altså tegnet pædagogen her, og så siger pigen, det er mig, der hænger herude i Venstre, det er mig der hænger herude og flyver væk i en ballon Så den her lille figur med arme og ben Med de her karakteristiske små øh, tre pinder her Det er altså pigen der flyver væk Efter hun har fået skal ud så flyver hun, Eller mens hun får skæld ud Så flyver hun faktisk væk i en ballon Og den, den lignende figur over i den anden side Det er en af hendes venner der står og og overvære, at hun får skæld ud af pædagogen. Så den figur, der er i midten, det er faktisk pædagogen. Hun har blod og frode omkring munden, og røde øjne, så vred er hun. Og hun har slet ikke nogen arme, jo det har hun, men der er meget lidt. Men det er altså pædagogen, der så, sådan, står, sådan ser man åbenbart ud, når man, man skælder ud. Her, der har, øh, det kan godt være, at I synes, at den her tegning og pigens adfærd viser øh, en eller anden form for umodenhed ved en femårig, men øh, hvis jeg, man nu skal tage de positive briller på, så viser pigens tegninger altså også en, en ret stor literacy-kompetence. Literacy-kompetence, det er nemlig evnen til at tænke. Hvad vil, jeg gerne, hvad vil jeg gerne kommunikere i den her situation, og hvordan kan jeg bedst kommunikere det? Øh, den her pige, hun vil gerne kommunikere mens hun står og diskuterer med pædagogen, at hun synes, hun har ret. At hun føler sig uretfærdigt behandlet over i rettesættelsen. Det vil hun gerne kommunikere, men hun kan ikke rigtig få det sagt i ord, fordi pædagogen måske er så meget bedre verbal end hun selv er. Hun ved ikke helt, hvordan hun skal få det her sagt. Så i den, i diskussionen, der er det sådan set i talesprog, pædagogen, der får det sidste ord. Men i det, pigen går hen og tegner den her tegning, så er det faktisk alligevel hende, der får det sidste ord. Pigen altså. Det er faktisk pædagogen, der bliver lidt i, ender med at blive rettet sig her med den her tegning, fordi at pigen, hun, øh, hun, har valgt en modalitet, hvor med hun bedre kan sige det, hun gerne vil sige, end hun kunne i talt ord. Hun har valgt modaliteten tegning. Og på den måde, der viser hun et bevidst valg af modalitet, og hun viser en høj grad af literacy -kompetence. Så kunne man jo godt gå ind og snakke om, hvordan hun i det her billede viser følelser, hvordan hun viser, hvordan personerne har det inde i, hvordan viser hun pædagogerne vred, hvordan viser hun, hvor det foregår hen, hvordan viser hun, hvad hun selv, hvordan hun selv har det inde i. Der er tegningen jo genial, fordi det, hun vil vise, er jo ikke, at hun flyver væk i en ballon. Hun er fem år og ved godt, at man ikke kan flyve væk i en ballon. Det, hun vil vise ved at tegne sig selv sådan, det er, hvordan hun selv har det inde i, at hun har lyst til at flyve væk. Øhm, så her laver hun et billede Der kan noget øh, Der kan realisere øh, øh, Både deltagerne Og processen Det at pædagogen skælder ud af er jo realiseret ved tegningen Ved at øh, pædagogen har meget rund mund Hvis hun skulle øh, supplere Med en anden modalitet Kunne der have været en taleboble. Det kan være der kommer det snart I hendes tegninger øh, Og hun er i hvert fald god til at realisere Hvordan personerne Øh, har det inde i, hvad de føler. Det er ikke så vigtigt at realisere omstændighederne, fordi det er jo noget, der lige er foregået, så det ved pædagogen godt. Så man skal huske at spørge til de her betydningspotentialer i elevernes tegninger eller tekster, eller, om de kan, eller børnenes tegninger, børnenes tekster, hvad de nu har skrevet, eller hvad de nu har tegnet. Og det samme, når de bruger ord, i deres tegninger, når de begynder at bruge verbal sprog, så skal man jo også spørge om, jamen, øh, hvordan kan du med med talte eller skrevne ord sige, hvem der er med i handlingen, øh, hvad de gør. Uh, der kan man jo altså noget med ord, som man ikke kan med billeder Billeder, tegninger er per definition sådan lidt, lidt stillestående uh, Så hvis man, vil, uh, hvis man vil illustrere en handling Så skal man enten sætte nogle billeder i rækkefølge Ligesom man gør i en tegneserie Eller uh, så skal man uh, skrive noget om, uh, hvad der sker på billedet lige nu Altså man skal supplere med verbal sprog Med sprog, der består af, af talt eller skrevne ord Så tal om, hvad kan talesprog og hvad kan, øh, hvad kan billedsprog er. Ja. Sørg for, når I taler om de her udtryksmuligheder, at øh, når børnene skriver noget, at, de, at man så forsøger at udvide deres ordforråd, så de ikke kun bruger stedord, så de ikke, øh, når de snakker om deres tegninger og bruger øh, siger, jamen, så gør han derhen og gør det her med den her, men at man faktisk får dem til at bruge reelle navneord og gerne sammensatte navneord fordi de er mere præcise. Altså det er mere præcist at sige skolebussen end det er bare at bare sige bussen Så i stedet for at sige Så kørte vi derhen med den der Så er det meget federe hvis man kan få børnene til at sige Hva, Hvad kørte I derhen med? Jamen øh, øh, Vi kørte vi kørte, øh, vi kørte derhen med bussen Jamen hvad for en bus? Vi kørte derhen med skolebussen Og i stedet for at de siger derhen Så prøv at se om I kan få navnordet ind Vi kørte hen til bybøndergården med skolebussen, så har man lige pludselig brugt ordene til det ord er gode til, nemlig at præcisere det, der er på billedet. Fordi, når man laver et billede, så kan det godt nogle gange være nødvendigt at præcisere. Øh, I den her lille tegneserie, den er fra. Brød, nu skal jeg lige minimere den lidt. Det er fra. Øh, den har jeg også lagt ud til jer. Det er fra en børnehave og en 0. klasse, hvor de øh, i den her overgang fra børnehaven til, til, 0. klasse arbejder med at lave tegneserier. Og det er sådan en helt almindelig tegneserie på papir. Og de her tegneserier på papir, øh, de er lavet sådan, at børnene har foretrykt fået sådan et af fire ark her med fire felter. Så har de får at de skal tegne op i de felter til tegninger, og så skal de skrive nedenunder. Og når øh, der så, at vi gik på tur, så kan I se, at eleven skriver V-I-G-I-K-P. Så blev han lidt træt der. Når man børneskriver, får man jo bare at vide, at man skal skrive de bogstaver, man kan høre. Og så står der, at vi vi kom til museum. Og øh, der står V-I-K-M. Det er meget almindeligt, de kan høre konsonanterne, inden de kan høre vokalerne. Og, og, det det, øh, der kunne jo godt være, hvis han havde ville fremhæve, at det her var skolebussen, at han så ligesom skulle have skrevet, øh, vi kørte med skolebussen til museet. Ikke? Altså der kan ord jo noget, som, som man ikke kan med tegninger, når man, når man tegner, øh, som man nu gør som seksårig. Så det er sådan øh, det, der menes med, at øh, man skal sørge for at tale om, øh, hvad er det for nogle udtryksmuligheder, vi kunne udnytte, Øh, i de andre modaliteter, for at øh, præcisere indholdet endnu mere, for at formidle endnu mere indhold. Og øh, selvfølgelig hele tiden være opmærksom på, at man får talt om at sætte nogle gode ord ind i den her. Man skal ikke bare, det er ikke bare for at sætte nogle ord på billederne, for det er ikke bare for at gøre teksten multimodal i de her tegneserier. Det er faktisk for at blive klar over, for at snakke om, hvad kan ord, som billeder ikke kan, og hvad kan billeder, som ordene ikke ikke kan. Eller sagt på en anden måde, at man snakker om modaliteternes affordans med et fint ord. Det øh, er ret understøttende for børns skriftsprogsudvikling, at man får talt om de forskellige modaliteter og deres affordans. Når vi snakker verbal sprog, så er det en god idé, at man altid giver børnene mulighed for at vælge mellem tre, hvis man vil have børnene til at lave de her multimodale tekster, og vælge mellem tre slags verbalsprog. Når de skal producere ord, så kan man jo gøre, ligesom de gør øh, i det her eksempel før med tegneserieskabelonen, at de laver et felt, hvor børnene de skal børnestave, og I kunne se øh, på tegningen før, at øh, børnestave, det kan, hvis man ikke synes, man kan høre nogle bogstaver, så kan man bare lave sådan nogle skriblekrusiduller, og øh, ellers så skriver man simpelthen de bogstaver, man kan høre. Det er en måde at producere øh, verbal sprog på, det er børnestave. Øh, en anden måde, det er at indtale en lydfil, altså simpelthen bare tale, tryk på en mikrofon og indtale en lydfil. Og man kan jo så også øh, i nogle programmer få øh, få programmet til at omsætte ens lydfil til tekst, altså i sådan nogle tale til tekst programmer som for eksempel tale til Windows, der ligger på hjemmesiden ordblindelab.dk. De her øh, tre muligheder for at producere verbalsprog, jo flere muligheder børnene har for at producere verbalsprog, jo større chance er der for at de begynder at sætte verbalsprog ind i deres tegninger, at de begynder at gøre deres tegninger multimodale, og overveje de forskellige, altså er af fordans, og tegningens eller fotos af fordans. Hvis man skal give børnene de her tre muligheder for at producere verbalsprog, så er man jo nødt til at overveje nogen, nogle digitale formater, så er man jo nødt til at have den her tegneserie, jeg viste før, øh, produceret på en iPad i stedet for, eller et, et program på en computer. Så det er jo det der med, at det er en god idé at altid give børnene forskellige muligheder for at vælge mellem verbalsprog, det, det, det taler også for det der med at bruge øh, digitale medier til når eleverne skal producere tekster selv. Det er vigtigt, at man taler med børnene om konteksten omkring deres tekster, hvad, øh, hvem, hvem, hvem øh, er, er, tegningen til? Altså det er ret tydeligt med pigen at, at, der er tegningen helt klart et budskab til pædagogen om, så dum ser du ud, når du skælder ud, og jeg, føler, jeg følte, at jeg havde lyst til at svæve væk på en ballon. Øh, og der er det vigtigt at tale om, om konteksten med børnene. Skal, man, skal dem, der får tegningen, skal de kunne, hvis det er en multimodal tekst, skal de så kunne forstå det, der står kun ved at læse ordene? Eller skal de også se på billederne? Eller skal de måske ligefrem have været der selv, for at forstå det her? Snak om konteksten. Lyder det, det hvis man prøver at skrive noget, lyder det så ligesom, når du selv siger noget? Eller lyder det lidt anderledes? Øh, nogle af de her børn, øh, som skrev til tegneserierne på papir før, når de skriver, så lyder de faktisk, lidt anderledes. Så skriver de ligesom sådan en skrivestemme, der er lidt anderledes, end når de taler. Og det er meget givetigt, hvis man snakker med børnene om det. Det giver sproglig bevidsthed, at, øh, at de allerede i børnehaven bliver opmærksom på, at okay, når man taler, formulerer man sig på en måde, og når man skriver, gør man det på en lidt anden måde. Og snak om de her forskelle. Jo mere bevidste børnene er om konteksten, jo mere selvstændigt og aktivt vælger de nemlig Mellem modaliteter og udtryksformer Hvis vi nu tager fat i de her forældre Der er bekymrede over Ipads gå ind i børnehaven Så tager de jo nok bekymrede for om børnene De kommer til at sidde i en sofa og spille, spille, spille hele dagen Sådan bevidstløst ikke? Øhm og det kan man jo selvfølgelig forhindre ved at bare tage alt hvad der hedder elektronik ud af børnehaven, men man kan også forhindre den her bevidstløse computerspil øh, ved at, at gøre børnene bevidste om, at øh, medier det er noget vi bruger når vi selv skal producere tekster, og vi skal aktivt vælge de vi skal ikke bare kaste os ind over iPad'en, vi skal vælge iPad'en hvis vi synes vi kan bruge den til at producere det vi vil producere lige nu. Og det her er en skematisk fremstilling af det samme. Man skal også tale med børn, man skal tale med børn om den her modale af fordans, og hvordan modaliteterne spiller sammen. Det skal helst være sådan, at billeder og ord ikke altid siger det samme. Det skal helst nogle gange være sådan i børnenes tegninger eller tekster, at billederne siger én ting, og ordene siger noget andet. Det er rigtig godt, at børnene bliver bevidste om, at man i hvert fald kan gøre begge dele. Man kan selvfølgelig i billedet bare skrive det, der foregår, men man kan jo også faktisk skrive noget andet end det, man har tegnet. Og det udnytter ham her, eleven, der skriver museumsturen. Det udnytter han faktisk. Så jeg åbner lige den igen. Tror jeg. Den var her. Han udnytter faktisk, at her har han skrevet, at vi kom hen til museet, og det, han har tegnet her, det er noget andet. Det er den bus, de kører, eller de kører derhen i. Så vi skal altså selv inferere som læser os frem til, at det her det er på vej hen til museet. Så det er faktisk et eksempel på, og det kan man jo godt i tale for ham. Øh, det, som øh, Theo Fan kalder extension. Øh, øh, at man øh, lægger noget ny information til. billedet lægger noget ny information til teksten eller man kan også sige, at teksten lægger noget nyt information til billedet, og på den måde så har man udnyttet ord og billede og udnyttet af fordansen meget, meget bedre, end hvis der bare stod, her er en bus. Så det kan man godt rose eleven for, ikke? når man skal sige noget fint om hans produkt, om hans tegneserie. Øh, tal om affordansen. Hvorfor er billeder godt her? Hvad kan billeder som ord ikke kan? Altså når Ida hun skal have det sidste ord i diskussionen med pædagogen, hende der den seksårige fra før, med der har tegnet en pædagog med blod og bunden. hvad er det så, hun synes, at billeder er gode til, som hun ikke ligesom kan få ud med ord? Få en snak om det, når hun er kølet ned. Produktion af multimodale bøger, altså den tegneserie, jeg lige viste lige før, det de bliver hæftet sammen til en bog, så børnene øh, sådan for øh, for hver især ender med at have en lille bog om de oplevelser, de har været på i, i børnehaven, de ture, de har været på i børnehaven, mens de har gået i skolegruppen, altså i det her sidste år i børnehaven, og, øh, og den, øh, den her fra, fra det eksempel fra før, det var så fra en museumstur. Øh, og øh, den, den, her, den her lille bog her, multimodale bog, de producerer, det, det, det er jo så pap en papirbog, ikke? Øh, det, det er jo en mulighed. En anden mulighed, det er at producere sådan nogle bøger i apps, som for eksempel... Øh, den app, der hedder Skriv og Læs, den øh, brugte vi i Billum Børnehus til at, at, at producere øh, bøger på. I Billum Børnehus der fik uh, alle børnene en iPad, ikke til at tage med hjem, men en iPad, de havde oppe i børnehaven. Alle børnene i skolegruppen, ikke? alle de femårige. Uh, de fik sådan en iPad, og på den lå der appen uh, Skriv og Læs, og så uh, lavede de bøger i den. Og der var nogle forskellige forløb. Det første forløb ude i børnehuset, der lavede, der lavede vi sådan en, der handlede det om at lave en bog med rim. Og aktiviteten var sådan her, børnene skulle to og to tage billeder gå rundt i børnehaven og tage billeder af ting, der rimer. Og på hvert opslag, der skulle der være et billede af de her to ting, og så, så skulle de tale til eller skrive til. Der er, sådan, der er sådan en lille mikrofon, man kan trykke på, så man kan indtale sin tekst, men man må også gerne skrive til. Og det er jo så børneskrivning med taster. Og der har vi jo så sat, øh, der kan man sådan i, i skrive og læs, gøre sådan at når man trykker på tasten S, så siger den, og den her, den funktion havde vi tændt. Inden de var ude og fotografere øh, ting øh, til deres lille bog, øh, så øh, havde vi sådan en aktivitet med noget fælles oplæsning af en rimehistorie og noget, nogle sorteringsøvelser, hvor vi havde sådan nogle små ting med, og så skulle de finde par eller venner, som vi kaldte det. Venner, det var, det var for eksempel, så kunne, øh, så kunne hatten være ven med den lille plastik. Kat, fordi at hat og kat Det rimer sig, så. så havde vi sådan et par venner Og så efter vi havde lavet en så Går de sig selv ud og tager billeder af de her venner det næste, Den næste bog, de laver, også to og to, Der har øh, Der har de øh, taget øh, Der har vi lavet en tilsvarende leg Men der er de her ting vi har med det, Der er vennerne ikke nogen der rimer Der er vennerne nogen der begynder med samme lyd For eksempel så kan T-hætte og t sk begynder med samme lyd, ikke også? det er faktisk to samme lyde, de begynder med. Ikke? Og så øh, og så, tager, øh, så efter vi har snakket om det der med, at i dag der er vennerne, det er sådan nogle ting, der begynder med samme lyd, så sætter vi børnene til at gå ud og tage billeder af ting, der begynder med samme lyd, og så laver de en lille bog om det, og på hver opslag, der er der sådan et billede af to ting, der begynder med samme lyd, og så enten så... Taler de til, altså siger, øh, indtaler de her to ord Eller også så skriver de til Det er i starten af vores forløb Så er der en række flere aktiviteter Men det, øh, der fik også selvfølgelig nogle erfaringer med at nogle børn De kan, de kan godt finde venner så længe vi sidder i rundkredsen Og skal finde, finde ting der begynder med samme lyd Men de har rigtig svært ved det når de bliver sluppet løs Så har de svært ved selv at finde billeder og ting der rimer andre igen, de har pissen nemt ved begge dele, og så er der nogen, der har pisset svært ved begge dele. Sådan er det jo. Der er, der er mere eller mindre behov for hjælp det sidste skriveforløb, vi havde, altså der var sådan, de lavede, de lavede, mange forskellige små bøger, og de bøger, de kommer så ind og stå på sådan en digital øh, borgereol i appen, og så kan man tage dem frem og læse dem, og man kan dele dem elektronisk med hinanden, øh, så man kan, de kan læse hinandens bøger også, og se, hvad for nogle ord de andre har, har fundet. Ikke? Men det sidste det passer ikke, det er forløb nummer 3, det er bare fordi, det er punkt nummer tre her. Det sidste forløb, det er noget med at skrive rigtige historier. Så nu skal de lave en bog, som er en historie. De skal ikke kun lave en bog, hvor der på hver side er to ord, og så skrive ordene. Og det starter sådan med, at øh, pædagogerne tager børnene på en udflugt, hvor pædagogerne tager billeder. Pædagogerne tager en masse billeder. Og så øh, åbner vi sammen på en elektronisk tavle, en bog i skriv og læs. Nu er de vant til at selv have dem på deres egen iPad, men nu sidder vi altså og laver en fælles en her, sammen med alle skolebørnene. Der åbner vi appen, starter en bog, om den her udflugt, de har været til. For det, og, og, og vi har lavet en skriveskabelon, om jeg så må sige. Vi har lavet sådan noget med, at sætningerne på den første side skal starte med, først gjorde vi sådan, først, prik, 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 og næste side, det er så, Prik, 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 Næste side igen, det er så, prik, prik, prik. Og så kommer der en side, hvor det starter med pludselig, og så en side, hvor det starter med men så, og så til sidst, så er der en, der starter med til sidst. Så vi har bestemt, hvad, hvad, hvad ordene på hver side skal starte med. Og så skal vi jo så finde ud af alle de her billeder. Så skal vi blive enige om nogle billeder, der passer til hver side. Hvad er det for nogle billeder, der starter, passer til først? Hvad er det for et billede, vi skal have ind på den side, hvor vi har skrevet først? Og hvad skal vi skrive efter først? Så laver vi så den her bog sammen og gemmer den på alle elevers øh, reoler, så de kan se, hvad det er for en fælles bog, vi har lavet. Og så kommer øh, vi øh, til næste uge, og så øh, hvor børnene skal på en ny udflugt. Og nu får de altså lov til at tage iPad'erne med og tage billeder med dem. Øh, fordi de havde ikke lige nogle små kameraer, altså, de to de to iPads med. Og så skulle hver barn skrive en bog om den nye udflugt her, på samme måde og med de samme sætningsstarter, altså først, så, så, men, pludselig, til sidst. Ikke? Øh, de, havde vi skrevet ind for dem, men de skulle selv tage billederne, de skulle bestemme, hvad for nogle billeder, der skulle være på hver side, ud af de her mange, mange billeder, de havde taget, så skulle de jo sortere, sådan at der kom 5-6 billeder med i, bogen, og så skulle de selv skrive til, med børneskrivning. Her var vi ret lang, langt fremme i forløbet. Det er faktisk her, at den her bog, Sylvester, han har skrevet, den, den kommer ind i billedet. Sylvester overholder ikke helt det der med sætningsstarterne men han er til gengæld ret frisk på ikke at kunne indtale tekst. Det gør, at han indtaler noget af teksten, men noget af det skriver han jo altså faktisk også med, med børneskrivning ved at bruge tastaturet, og det er det, jeg viste et eksempel på før. Det er sådan et øh, eksempel på parvise børnebøger. Så øh, vil jeg også gerne henvise til et forskningsprojekt, min kollega en Aadgaard har lavet, hvor at det er otte børn i skolegruppen, der sammen med pædagogen laver øh, to fælles multimodale bøger, der handler om de her otte børns tid i børnehaven og deres overgang til skolen hvert kapitel i hver bog, bøgerne, hvert kapitel har et tema, der knytter an til overgangen fra børnehave til skole. Der er for eksempel et kapitel, der hedder Vores yndlingssteder i børnehaven. Hvert kapitel har otte sider, øh, eller otte opslag, rettere sagt, så hver barn er, og hver barn er selv ansvarlig eller tovholder for et opslag i kapitlet. Øh, og på det opslag her, hvis nu lære, hun er ansvarlig for det første opslag i kapitel 2, så er det hende, der skal foreslå sidens indhold. Det vil sige, at hun skal både foreslå, hvad det er for nogle fotos af alle de fotos, øh, børnene sammen har været rundt og taget med hver deres digitale kamera. Ud af alle de fotos. Hvad for nogle, hvad for et skal der lige præcis ind på side 1 i kapitel 2? Ikke? Og hvad skal der stå til det billede? Det er hende, der foreslår det. De andre må også gerne komme med forslag, ikke? Også om man børnestaver det sammen, og pædagogen hjælper med at børnestave. Men det er læger, der får lov til sådan ligesom at være den, der sidder ved tasterne, og den, der vælger billedet. Når man så har lavet kapitlet, så går man tilbage til, hvis man nu har lavet kapitel 3, så går man tilbage og kigger lige en gang ekstra på kapitel 1. Man genbesøger kapitel 1. Side for side taler man om, er der noget, vi skal have lavet om her? Er der nogle billeder, der skal fjernes? Sættes nogle nye ind? Skal vi have beskåret nogle billeder? Kan vi skrive noget andet? Eller kan vi, man, de, de er børn er ikke meget for at det, de har skrevet, men mere, kan vi skrive noget mere? billedtekst eller noget mere tekst på de her sider. De bruger også appen Skriv og Læs. Og nogle børn øh, er ikke så øh, aktive som andre, så pædagogen fastholder det barn, der lige hvis nu lærer her, hun ikke siger så meget, så fastholder hun læger på, at læger skal ikke kun sige, hvad for et billede hun gerne vil have med, og hvad hun synes, der skal stå. Det skal hun sige, men hun skal også øh, sige øh, noget om, hvorfor det billede passer lige præcis til det, der står. Altså forholdet mellem de forskellige modaliteter, forholdet mellem billedet og, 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 og den skrevne tekst på siden. Og det, som Ane finder ud af i sit forskningsprojekt, det er, at de her billeder fra børnenes fælles billedbank og de her sætninger, som børnene får skrevet, de bliver ikke bare sådan sat ind. Børnene de forhandler og genforhandler faktisk, om de her sætninger og billeder skal stå der. Og det er ikke kun den, der var ansvarlig for siden, der er aktiv. Det er faktisk alle børnene, når man går tilbage og genbesøger kapitel 2, der har forslag til, hvordan kan vi lave det her om, så det bliver endnu bedre. Og øh, det er jo så det, der ligesom får, øh, får Ane til at konkludere i sin ph.d. afhandling her, at øh, ja, man skal godt nok lige sørge for at have de her lidt forsigtige børn på banen, men hvis man gør det, hvis man, når man går tilbage til kapitel 3, siger, at det var den side, du lavede, klarere her, H hvad har du at sige om den? Hvis man gør det, så kan man faktisk få alle børnene ind i et, øh, et, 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 et flow, der er literacy-udviklende, eller sagt på en anden måde. Det kunne være en god idé at lave sådan en fælles bog her. Nu forlader jeg det her med elever, elevers produktioner i medier og går over til... Det som mange forældre måske forbinder med øh, spil, nemlig øh, sådan nogle spil, der er sådan lidt computerspilsagtige, ligesom dem, de laver hjemme. Det er altså sådan, at i forhold til lige præcis de læseforudsætninger, jeg viser her, nemlig bogstavkendskab og fonologisk bevidsthed, lige præcis i forhold til de færdigheder, og ikke i forhold til de andre, men lige præcis i forhold til de her færdigheder, der kan, Computerspil, altså noget, som bogproduktion og samtaler og tegninger ikke kan. Øhm, man ved nemlig fra forskningen, at når det handler om at udvikle bogstavkendskabet og den fonologiske bevidsthed hos børn, der er i risiko for læsevanskeligheder og især ordblindhed, så er der, en, så er der nogle bestemte, pædagogiske træk, der virker. Og det, der virker, hvis man skal forbedre de her risikobørns bogstavkendskab og fonologiske bevidsthed, det er de her ting. Det er Carsten Elbro, der henviser til de her ting. Der skal være, det, det er rigtig fint, hvis det, som barnets opmærksomhed skal rettes imod, er defineret på forhånd. Det er super fint, hvis at barnet allerede, når det åbner, sin iPad kan se, når at ja, det jeg skal arbejde med nu, det jeg skal tænke på lige nu, det er forskellen på B og D. Det gør ikke noget, at børnene selv skal opdage, gud, de ligner hinanden, de her bogstaver. Det ene er bare spejlvand. Det er helt fint for den her gruppe børn, at eller det virker faktisk bedst, hvis, på, hvis man på forhånd udpeger, hvad det er, barnet skal arbejde med. Og det gør man jo netop i et spil, i en app eller et computerspil på en pc. Det er også fint, hvis der er adfærdsmæssige mål på forhånd, hvis det er sådan, at når du har nået, hvis det er ret tydeligt, at når du har, når du har, når du har gjort det og det, rent, rent, altså når du, når du har løst de og de opgaver, så er du i mål. Ikke? Det er det, man kalder et adfærdsmæssigt mål. Ikke? Øh, når du har løst de her opgaver, så er du i mål, eller sagt på computerspilsprog. Når du har løst de her opgaver, så kan du gå til en næste level. Ikke? Øh, det er, er, er en god måde at lære øh, om fonologisk opmærksomheder og bogstaver på for de her børn. Det er en effektiv måde at forebygge ordblindhed på. Og det passer jo pisse godt til spil, fordi spil indeholder jo typisk de her levels eller niveauer. Det er også øh, super fedt, hvis man så vælger at spille, øh, at, at, øh, at, at, at det bliver sværere og sværere. At de strategier, børnene skal bruge for at løse opgaverne i spillet, de i starten er nemme, og så bliver de sværere og sværere og sværere. Og, og at den rækkefølge er styret. Og det kan man jo netop styre i et spil, den her rækkefølge. Det man skal gøre i starten er nemmere end det man skal gøre senere. Det man skal gøre i starten er måske også noget, der er en mere almindelig strategi, når man skal lære at læse og skrive, end det man skal gøre senere. Det er super fedt, hvis der er guidet praksis, hvis der er barnet forvist, hvordan han skal bruge strategien, hvis barnet får vist det man, det man skal gøre for at løse opgaverne, hvis, der er, hvis der er en lille tutorial øh, i starten til det, og det er der tit i spil. Det er rigtig fedt, at der ikke er for mange undtagelser, hvis det er sådan, at øh, man skal vil lære barnet lyden af så er det ret vigtigt, at, at, der er, at og man, hvis og så spillet siger A lyder som i abe, så er det ret vigtigt, at det næste ord ikke er appelsin. Der må ikke være undtagelser. Det er fedt, at, at man går frem i babysteps, bitte små trin ad gangen, i stedet for bare at lære en masse nye ting på én gang, og det kan man også netop i spil. Og så er noget af det, der er super fedt ved spil og som er effektivt lige i forhold til den her gruppe børn det er den her straks feedback som spil kan give det den, øh, fordi spil kan jo reagere lige med det samme. Hvis man sidder og skriver en tegneserie, så er man jo nødt til at vente nogle minutter på, at læreren kommer rundt, eller pædagogen kommer rundt og siger, ej en fed tegneserie, og måske skriver med voksenskrivning nedenunder det, man selv har skrevet med børneskrivning. Så der er ikke straks feedback, når børnene producerer multimodale tekster, men der er sgu straks feedback, når det er, de spiller et computerspil. Og det har netop den her elevgruppe rigtig godt af, eller rigtig god nytte af, når det handler om at udvikle bogstavkendskab og fonologisk øh, bevidsthed. Og så skal virker operant betænkning også. Og operant betænkning, det er jo det her med princippet om belønning. At hvis man sætter børnene til at vælge mellem tre handlemuligheder, og man så belønner dem for at for eksempel med point eller noget andet, for at vælge den, den gode handlemulighed, så vil de, når de kommer i en situation, der ligner, automatisk vælge en det, som mest ligner den gode handlemulighed for situationen før. I hvert fald, hvis situationerne ligner hinanden. Det er vigtigt, at situationerne ligner hinanden. Derfor er et godt spil, det er et spil, hvor at der er mange opgaver efter hinanden, der ligner hinanden. Øh, og hvor der er noget, en eller anden form for belønning. Så alt det her, der passer skide godt til computerspil og apps, det man ved omkring hvad der virker øh, i forhold til fonologisk bevidsthed og bogstavkendskab. Men det er ikke alle apps, der er lige gode. Når I skal vælge, hvilke apps og spil børnene skal sidde med i jeres børnehave, og det, man behøver ikke have dårlig samvittighed over, at de sidder med et spil, hvis man bare har valgt det ud med omhu. Og der vælger det ud med omhu. Det vil sige, at man forholder sig til de her ting. Opfylder det her spil, eller den her app, de her kriterier. Er det, står det lysende klart, hvad børnenes opmærksomhed skal rettes imod? det, skal det gøre, ikke? Altså, vi skal, vi skal, være helt klar på, at ja, nu er vi lige præcis ved de her konsonanter, eller ja, nu er vi lige præcis ved det her med at sætte, sætte to lyde, to konsonantlyde foran en rimedel. Altså, det skal være helt klart. Der skal være nogle levels, nogle klare adfærdsmæssige mål. Barnet skal kunne se, når jeg har gjort det og det. Når jeg lykkes med de her de handlinger, så når jeg op på næste level. Strategierne skal komme i en smart rækkefølge. Anvendelige før sjældne. Lette før. Altså det, det, børnene skal gøre i starten, skal være lettere end det, de gør sidst. Der skal være guided praxis. Tutorials. Der må ikke være undtagelser. Der skal være små bitte baby steps. Og der skal være selvfølgelig straks feedback. En straks feedback kan også bare være en fed lyd. Eller nogle pointer, der tigger ind i øverste højre hjørne der skal være operant betænkning, det vil sige, at der skal være mange situationer lige efter hinanden, der minder om hinanden, og hvor der er en eller anden form for belønning bygget ind. Og det jeg gerne vil, det der er jeres hjemmeopgave, det er så at, at gå ind og klikke på de her links i et learning og vurdere de her tre slags apps. Er de gode? Er det nogen, I kunne tænke jer at bruge i jeres børnehave?